Regenerativ nedbremsning, også kendt som rekuperation, er en funktion, som er tilgængelig i vores elbiler. Det betyder, at bilen aftager fart uden at benytte det traditionelle bremsesystem. Fordelen ved det er, at bilen omdanner bevægelsesenergien til elektrisk energi, som går direkte ind i højvoltsbatteriet. Det betyder, at man ved effektiv kørsel kan opnå en større rækkevidde. Det betyder også, at man slider mindre på sine bremseskiver og bremseklodser. Den regenerative nedbremsning kan indstilles i 4 forskellige stadier. Fabriksindstillingen er betegnet som D. Her simulerer bilen, hvordan det føles at løfte foden fra speederen i en bil med forbrændingsmotor. Den regenerative effekt er middel. Klikker du på din plus-paddle på højre side bag rattet, vil bilen gå i D+. Her føles det som om, at bilen er i frigear, når du løfter foden fra speederen. Den ruller videre uden modstand. Den regenerative effekt er lille. Klikker du på din minus-paddle på venstre side bag rattet, vil bilen gå i D-. Det er også kendt som one-pedal driving. Her vil bilen bremse kraftigt, når foden løftes fra speederen. Derfor anbefales det, at man er forsigtig og regulerer sit input effektivt, frem for at slippe speederen hurtigt. For at stoppe helt op, skal man stadig benytte bremsen. Den regenerative effekt er høj. Holder du en paddle bag rattet inden i 2 sekunder, vil bilen gå i D-auto. Det betyder, at bilen aktivt selv vil regulere, hvor kraftig en nedbremsning der er behov for. Det gør den blandt andet via information fra navigationen og radarsystemet. Her vil den regenerative effekt variere. Forklimatisering af bilens kabine er en funktion, som vores elbiler har. Fordelen ved det er, at man kommer ud til en bil, som enten er behageligt opvarmet eller nedkølet, afhængig af årstiden. Når man benytter forklimatiseringen, vil det tage en lille smule energi fra batteriet, som alternativt kunne være brugt som rækkevidde. Derfor skal det anses som en komfortfeature. Hvis man starter forklimatiseringen, imens bilen sidder i en oplader, vil det derimod ikke påvirke rækkevidden. Fra din Mercedes-Benz app kan du hurtigt starte forklimatiseringen med et tryk på ikonet, som ligner en fane. I din Mercedes-Benz app kan du fra fanen ved siden af huset tilgå yderligere indstillinger. Her kan du indstille temperaturen, som du ønsker i bilens kabine, i op til 2 zoner. Derudover kan du indstille, om sædevarmen skal aktivere eller ej. Inde i bilen kan du også indstille yderligere funktioner for forklimatiseringen. Menuen tilgås ved at trykke på klimaknappen. Her kan du indstille en ugentlig profil med specifikke afgangstider, som bilen selv vil sørge for at være klar til. Desuden kan du ved at trykke på tandhjulet aktivere forklimatisering, når bilen låses op på nøglen. Når du er på vej mod en hurtig ladestation, er det en god idé at sørge for, at bilen forklimatiserer højvoltsbatteriet. Med et effektivt tempereret højvoltsbatteri vil bilen kunne tage imod så mange kilowatt som muligt, lige når ladestikket sættes i. Det betyder med andre ord, at opladningen vil gå hurtigere. Måden man fortæller bilen, at batteriet skal forklimatisere, er ved at benytte navigationen i MBUX-systemet. At gøre det i f.eks. Apple CarPlay-navigation vil ikke fungere. Man kan f.eks. søge direkte efter en DC-oplader og sætte ruten direkte dertil. Så vil bilen selv regulere højvoltsbatteriets temperatur, så det er klart, når man ankommer. Hvis man skal på en lang køretur, og der eventuelt kommer flere forskellige planlagte ladestop på ruten, så vil bilen selv regulere det.
Som fabriksstandard er det sat op til, at bilen automatisk skal forklimatisere batteriet ved rutevejledning hen mod en hurtiglader. Du kan selv tjekke, om det er slået til ved at åbne rutevejledningen og trykke på ladestoppet. Her vil du se, om forklimatiseringen er slået til eller fra. På den venstre skærm i bilen kan du se 2 forskellige rækkevidder. Den første er den estimerede rækkevidde med din nuværende kørsel. Den anden rækkevidde er den estimerede max range rækkevidde. Rækkeviddeoptimeringen kan findes under EQ-indstillinger på bilens højre skærm. Her vil være 4 forskellige kategorier, som kan overvåges. Ved hver kategori vil det være synligt, hvor mange ekstra kilometer man kan opnå som rækkevidde ved at deaktivere dem. Typisk er de 2 kategorier med størst indflydelse på rækkevidden, klimatisering og køreprogram. Du kan individuelt aktivere eller deaktivere de 4 kategorier, ligesom du ønsker. Trykker du i midten på den store runde knap Maksimer rækkevidde, vil bilen automatisk aktivere alle EQ-programmerne. Det kan slås fra igen ved at tænde skærmen og trykke på ikonerne.